mig om det smukke land, som man kalder paradis på jorden. Den her sag ligger mit hjerte meget nær, og jeg er meget passioneret omkring det her emne. Kashmir har været under en forfærdelig og ikke mindst barbarisk besættelse siden 1947. Indien har næsten over 1,5 million soldater i Kashmir, og flere 100.000 civile og uskyldige mennesker er blevet dræbt og fortsætter med at blive dræbt. Flere rapporter viser, at civile mennesker bliver klædt af på gaden og bliver tævet med træpinde, brændt med varmt jern, bliver tvunget til at spise ekskrementer og får kropsdele sat i brand. Flere ofre har også fortalt, at de er blevet samlet op tilfældigt ude på gaden og er blevet tortureret. De fandt aldrig ud af hvorfor. Udover det er der kvindelige ofre, at de er blevet voldtaget af de indiske styrker. Det er ren tortur, som folket i Kashmir oplever. Min mor har selv familiemedlemmer, som har mistet livet på grund af dette. Min mor har en fætter, hvis søn blev dræbt af den indiske hær. Kort tid efter kom hans egen bror i så dyb en sorg, at han selv døde af hjertesyge. Jeg fortæller den her meget personlige historie for at belyse det psykiske traume, disse mennesker gennemgår. Angst, depression og aktivering af PTSD-symptomer er en del af deres hverdag. Tænk at gå i seng med frygt om, hvad der kommer til at ske dagen efter. Mareridt hver nat og frygt for ens børns fremtid. I Danmark der har vi muligheden for at få hjælp på vores psykiske lidelser, men dernede handler det blot om at overleve fra dag til dag. Imens vi står her foran den indiske ambassade og udtrykker vores vrede og uretfærdighedsfølelse, så lever Kashmirs folk under forfærdelige og umenneskelige forhold. Jeg vil fortsat kæmpe for Kashmirs rettigheder. Jeg har selv en datter på 2 år, og jeg vil altid fortælle hende om Kashmir og det smukke land, som man kalder paradis på jorden. Jeg håber, I vil gøre det samme med jeres børn. Det er også enormt vigtigt, at vi sammen spreder budskabet om, hvad der sker i Kashmir. Kashmirs besættelse er noget, man sjældent hører om i danske medier. Men derfor skal vi bruge de kanaler, vi har, til at belyse andre om det, der sker. Ligeså vel som vi er gode til at belyse det, der sker i Palæstina, skal vi gøre det samme med Kashmir. Jeg håber og beder til et frit Kashmir, og må Gud være med folket. Mange tak. بسم الله الرحمن الرحيم نصر من الله وفتح قريب صدق الله العظيم. Må jeg lige bede jer om at høre efter mig. Jeg er blevet bedt om at sige det noget på dansk, og det vil jeg meget gerne gøre. Kære brødre og søstre, når vi står i dag her foran indiske ambassade og demonstrerer vores ret til ytringsfrihed, så vi godt bemærke, at en af vores døtre, Mahmoud, har sagt det rigtig flotte ord, som måske jeg ikke kan engang se. Men jeg vil gerne lige se 3 forskellige ting. Allerførst, hvad er vores ret? Det er vores ret at stå her foran den ambassade, der repræsenterer et land, der er en besættelsesmagt. Der voldtager kvinder i Kashmir, der mødrer folk derovre og krænker menneskerettigheder. For det første, jeg skulle sige, at vi står for at demonstrere vores solidaritet med det, der bor i Kashmir. Vi skal sige til dem, det er ikke alene, vi er sammen med dem altid, og det vil vi være. Den anden ting, det vil jeg sige til
Jeg regler med, at hvem der skal, det er vi ligeglade med. Om hvem fandt det er, det er vi ligeglade med. Den anden ting, som jeg vil gerne se. Modi terrorist! Modi terrorist! Den anden ting, som jeg vil gerne se, det er den islamiske council, som vi kender. Der hedder OIC. Jeg synes, de har ikke opført deres pligt ordentligt. De har ikke gjort godt. De har sovet i timerne og kun snakket om forskellige ting. Ikke gjort noget praktisk. For det tredje og den vigtigste ting, som jeg vil gerne se, det er os i de lande, hvor vi bor. Det er Danmark, det er EU, det er verdenssamfund. Skam jer. På jeres dobbelt moral, dobbelt standarder og hykleri. Det siger jeg, fordi hvis det gælder Ukraine, så har I noget andre standarder. Og når det gælder Kashmir eller Palæstina, så har I noget andet. Skam jer. Og vi er medskyldige. Danmark er medskyldig. Og jeg synes, det er på tid, at nu skal vi vågne op, og vi skal opfylde vores ansvar, at vi står sammen med dem, der er under besættelse alle steder i verden. Uanset det er Ukraine, det er Palæstina, det er Kashmir eller andre steder i verden. Det er vores pligt, og jeg er rigtig glad for, at der er mødt op så mange talstærke personer herovre. Altså mængden eller tallet, der er ikke en forskel. Det er vores vilje. Og det er det, som vi vil gerne fortælle jer, at hvis det er næste år, vi vil inshallah være igen herovre, og igen, indtil Kashmir bliver fri, inshallah i dag. Jeg Sayyid mange, jeg Sayyid mange, sare muslim mange, sare muslim mange, sari قوم mange, یہ بزرگ چاہیں, یہ بزرگ چاہیں, یہ جوان چاہیں, چھوٹے بھی چاہیں, چھوٹے بھی چاہیں, بڑے بھی چاہیں, سارے چاہیں, میرے مولا دے دے, میرے مولا دے دے, میرے مولا دے دے. ان 40 صدیوں کے سر سے جب رات کا آنچل ڈلکے گا, جب دکھ کے بادل پگھلیں گے, جب سکھ کا ساگر چھلکے گا, جب امبر جھوم کے گائے گی, جب دھرتی نغمے گائے گی, وہ صبح کبھی تو آئے گی. اس کے بعد میں امین مرزا صاحب کو جو اس کانفرنس میں شرکت کے لیے اسپیشل تشریف لائے, اسٹیج پہ دعوت دیتا ہوں کہ آئے اور 3 منٹ کے اندر اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. امین مرزا. انشاءاللہ کشمیر بہت جلد آزاد ہوگا. ہم 2024 میں رہ رہے ہیں, ہم 1970 میں نہیں رہ رہے ہیں. یہ مودی کا جو دور ہے یہ انشاءاللہ ختم ہو جائے گا, یہ مٹ جائے گا. کشمیر اگر برلن کی دیوار گر سکتی ہے اور یورپ بکھر سکتا ہے, آزاد ہو سکتا ہے, رشیا کی اسٹیٹ ٹوٹ سکتی ہے, تو کشمیر کوئی مائی کا لال نہیں روک سکتا کہ اس کی آزادی نہ آئے. انشاءاللہ کشمیر آزاد ہوگا اور ہم دیکھیں گے مودی جیسے مرضی بندے, ٹیررسٹ بندے, یہ کبھی کسی کی خود مختاری نہیں چھین سکتے. ہمارا پورا ایمان ہے کہ انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے ہم جذبہ ایمانی سے سرشار ہیں. اگر کوئی شک ہے تو ارطغرل والی وہ ویڈیو دیکھ لے, وہ چلتا ہے, جو ان کا ڈرامہ دیکھ لے. مسلمانوں کی تاریخ پڑھی ہے کہ مسلمانوں نے کس طرح دنیا پہ حکومت کی ہے. انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں کہ مسلمان انشاءاللہ پھر وہ اپنا جو ریوائول ہے انشاءاللہ ہوگا. مودی کو میرا پیغام ہے کہ تم منحوس اس پاک دھرتی سے جتنی جلدی اپنی افواج کو نکالو اتنا ہی تمہارے لیے بہتر ہے. ہم چھین کے لیں گے. میں اسی کے ساتھ انتظامیہ کا بڑا مشکور ہوں, اور اللہ تعالیٰ آپ کو یہ توفیق دے. ہمیشہ کی طرح میں آتا ہوں یہاں, یہ میرا دوسرا گھر ہے. میں لندن میں آیا ہوں اسپیشلی 14 اور 15 اگست کے لیے.
अपना हिस्सा डालने के लिए। आप सबको चाहिए कि जरूरी ऐसे अच्छे कामों में शिरकत किया करें। अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे कश्मीरी बहन भाइयों और दुनिया भर से जो मुख्तलिफ ममालिक के आज़ादी पसंद लोग हैं, जो इंसाफ पसंद लोग हैं, वो यहाँ आए हुए हैं, इन सब को मेरा सलाम। आज इंडिया आज़ादी का दिन मना रहा है, लेकिन इनको शर्म नहीं आती कि इनके अपने हम वतन जो मिनॉरिटीज़ हैं उनके साथ ये क्या कर रहे हैं। इनको शर्म नहीं आती कि अपने नेबर कंट्रीज जो हैं उसमें ये कितनी टेररिज्म फैला कर, क्या दहशत गर्दी करके कितना नुकसान कर रहे हैं। इंडिया में हमेशा कहता हूँ कि इंडिया इज मदर ऑफ टेररिज्म इन साउथ ईस्ट एशिया। ये ऐसा मुल्क है जो अपने तमाम हमसाया ममालिक में दहशत गर्दी कर रहा है। और उसको जब पाकिस्तान, तो सारी दुनिया कह रही है, पाकिस्तान कहता है कि वोट के जरिए कश्मीरियों को अपने हक का फैसला करना चाहिए अपनी आज़ादी के बारे में। क्या वो इंडिया के साथ रहना चाहते हैं, आज़ाद रहना चाहते हैं, पाकिस्तान के साथ रहना चाहते हैं? पाकिस्तान उस पर हाँ कर रहा है, दुनिया उस पर हाँ कर रही है। सिर्फ एक ये मुल्क जो इतना खूबसूरत था कभी, जो इतनी अच्छी जमहूरियत थी कभी, सिर्फ ये RSS की वजह से, जो एक नाजी तंजीम है इंडिया के अंदर, ये मोदी उससे बिलोंग करते हैं। उस चीज को सजा मिलनी चाहिए, इंटरनेशनल कोर्ट में लाना होगा। ये हमारा सबका मुतालबा है। इस टेररिस्ट को गिरफ्तार किया जाए, इसके खिलाफ केस चले और इसको बिल्कुल इसके जुर्म की सजा मिले। ऐसा नहीं हो सकता कि जुर्म करने वाले टेररिस्ट वहाँ जो है ना हुकूमत में आ गए हैं तो उन्हें हम कबूल कर लें। हम टेररिस्टों को कभी कबूल नहीं करेंगे। मोदी हमें कभी कबूल नहीं है, RSS कभी कबूल नहीं है। इंशाअल्लाह कश्मीर आजाद होगा, हम सब कश्मीर के साथ खड़े। कश्मीर जिंदाबाद, कश्मीर जिंदाबाद। इंडिया की ये RSS और मोदी मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। मोदी कुत्ता, मोदी टेररिस्ट। सच कह दूं ए बरहमन गर तू बुरा न माने, तेरे सनम कदों के बुत हो गए पुराने। तंगा के आखिर मैंने दीरो हरम को छोड़ा, वास का वास छोड़ा, छोड़े तेरे फसाने। पत्थर की मूर्तों में समझा है तू खुदा है, सिर्फ पत्थर की मूर्तों में समझा है तू खुदा है। खाके वतन का मुझको हर जर्रा देवता है। अगर भगत सिंह तुम्हारे लिए हीरो हो सकता है तो मकबूल भट्ट, यासीन मलिक और मजीद वानी हमारे लिए क्यों हीरो नहीं हो सकते? अगर वो आजादी के लिए लड़े तो वो मुजाहिद, जब हमारे लड़े तो वो दहशतगर्द। ये दोहरी मुनाफिकत तुम्हें बंद करनी पड़ेगी। सहाफत मांगे, सहाफत मांगे आजादी, सियासत मांगे आजादी, हर मजहब मांगे आजादी। हम भी लेंगे, हम लेकर रहेंगे, हम छीन के लेंगे। तेरा बाप भी देगा। बाप आई को नहीं पता करो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह, आज हम जिस एमबेसी के सामने खड़े हैं, आपको पता है इनका जो सिटिंग प्राइम मिनिस्टर है ये इंटरनेशनल टेररिस्ट है। ये बुचर ऑफ गुजरात है, ये बुचर ऑफ मकबूजा कश्मीर है। ये जो नारे जितने लोग हम खड़े हैं ना यहाँ, अभी उनकी एक खिड़की खुली है क्योंकि मैं पिछले 30 साल से इनका मुकाबला कर रहा हूँ। आपने नारे इस ईमानदारी से मारने हैं। ये जो अंदर जश्न मना रहे हैं ना आजादी का, उनको पता चले पाकिस्तानी, कश्मीरी और इंटरनेशनल कौम जो है ना, ये जाग रही है। आपने कहना है टेररिस्ट, मैंने कहना है मोदी, आपने कहना है टेररिस्ट। मोदी टेररिस्ट, मोदी टेररिस्ट, मोदी टेररिस्ट, मोदी टेररिस्ट, मोदी टेररिस्ट। अभी आपने जरा जोर से, आवाज अभी तक नहीं निकल रही है। हम छीन के लेंगे आजादी, है हक हमारा आजादी। तेरा बाप भी देगा आजादी। ये बच्चे मांगे आजादी, ये माएँ मांगे आजादी, ये बूढ़े मांगे आजादी। हुसैन के सदके आजादी, हम छीन के लेंगे आजादी। तेरा बाप भी देगा आजादी। और फिर टेररिस्ट, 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 मोदी टेररिस्ट, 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 मोदी टेररिस्ट, टेररिस्ट, मोदी टेररिस्ट, टेररिस्ट, मोदी। अच्छा, अभी हम इनको एक मैसेज देने आए हैं, वो सामने खड़ा है, सुन रहा है, जो भी हम सुनाने के लिए आए हैं। ये जो मोदी सरकार है, ये हम यहाँ पर कोई जमीन का तनाजा या कोई हसरा नंबर पटवार खाना लेकर नहीं आए। हम 1 करोड़ 32 लाख लोगों की
آزادی کا مطالبہ لے کے آ رہے ہیں. ہم ان سے بھیک نہیں مانگ رہے. اپنے بہن بھائی اپنی ماؤں بہنوں کی جو عزت انہوں نے لوٹی ہم ان سے جواب دیں گے, کیونکہ یہ کوئی زمین کا تنازع نہیں, یہ 1,32,00,000 لوگوں کا معاملہ ہے. یونائٹڈ نیشن کے اندر یہ تحریکیں قراردادیں منظور ہیں, لیکن کہیں پر ہماری بھی کمزوری ہے. ہم ان کے صرف 15 اگست کو آتے ہیں. ہمیں یہ جو پراپوگنڈا سوشل میڈیا ہے اس کے اوپر آپ کشمیر کی آزادی کا فلیگ لے کر ساتھ مودی کی تصویر لگا کر کے یہ دہشت گرد ہے. یہ میں آپ نے اور ہم نے اس کو دہشت گرد نہیں کہا تھا, اس کو انٹرنیشنل کمیونٹی نے دہشت گرد اور بچرا فکرات جو ہے یہ ڈکلیئر کیا تھا. جیسے کہ مجھ سے پہلے ایک مقرر نے کہا ہم یہاں ووٹ کا حق حاصل رکھتے ہیں. ابھی ہمیں آپ ڈینش جو یہاں پر میئر یا ڈپٹی میئر جو بھی ہیں, ہمیں اپنی میونسپلٹی میں پارلیمنٹ میں ان کے خلاف قرارداد پیش کرنی ہے, کیونکہ ابھی یہ یہاں پر دنیا میں ایگریمنٹ کرتے ہیں بزنس کا, ساتھ یہ کہتے ہیں کہ کشمیر کا مسئلہ ختم کرنا ہے. ابھی یہ وہاں پر جو ہندو پنڈتوں کو لا کے بات کر رہے ہیں کہ کشمیریوں کے ایکول کر کے یہ ریفرنڈم کرائیں گے, ہمیں ان کو اس طرف نہیں جانے دینا. ہمیں آزادی لینی ہے, وہ چھین کے لینی ہے. میں بینگ پاکستانی اکثر کہا کرتا ہوں ہم نے پہلے بھی کشمیریوں کے لیے جنگ کی ہے, اور انشاءاللہ بفضل خدا یہ مودی دہشت گرد کے ساتھ, اس کی RS دہشت گرد کے ساتھ پھر کھڑکی سے باہر آ کے سن تجھے سنانے کے لیے کھڑا ہو. تیری دہشت گرد جو ہے مودی RSS اور انڈین فوج 9 لاکھ انڈین فوج جو مجھے بتائے یہ دنیا کی کس جگہ کھڑی ہے. ایک کشمیری کے اوپر ایک فوجی تو رکھا ہوا ہے. ان کو ہم دہشت گرد ڈکلیئر کرنے کے لیے ہمیں یہاں کے پارلیمنٹ میں جانا ہے, میونسپلٹی میں جانا ہے. یہ جو سوشل میڈیا پہ ہم اپنے لوگوں کے خلاف پراپوگنڈا کر رہے ہیں, اصل پراپوگنڈا تو ان کے خلاف ہونا چاہیے. جو یہاں پر راجہ صاحب نے کہا یہ دہشت گرد ہے, مودی جو ہے یہ انٹرنیشنل دہشت گرد ہے, ہم نے اس کا مقابلہ کرنا ہے. پھر ایک بار نعروں کی طرف ٹیرورسٹ ٹیرورسٹ مودی ٹیرورسٹ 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 مودی ٹیرورسٹ ٹیرورسٹ مودی ٹیرورسٹ. میں کہہ رہا ہوں انڈین فورسز تسی کیا انڈین فورسز ان کشمیر آؤٹ ہو, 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 انڈین فورسز ان کشمیر آؤٹ ہو. مجھے یہ کہا گیا کہ میں ٹیرس پہ جو ہے جو 2-4 الفاظ کہہ رہے ہیں وہ میں کہوں, لیکن اردو میں پہلے یہ کہوں گا کہ جناب راجہ ساجد صاحب آپ کی ساری ٹیم اور کشمیر سوسائٹی کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ آج آپ کے یہاں آنے سے پہلے ایمبیسی کے لوگ بھاگ کے آئے یہاں سے. تو یہ بڑی ہے, آپ جو ہر سال آتے ہیں یہ اس وجہ سے آج جو ہے یہ لوگ برداشت نہیں کر سکے کہ آپ ان کا آزادی کا دن جو ہے اس کو آپ رول کریں. کھیا چویسا کھیا befolkningen i Kashmir prøv at forestille jer at himlen er dækket af frygt. Prøv at forestille jer at jorden er dækket af uskyldige blod. Forestil jer, at I bor i Kashmir, hvor I står op til verdens mest militariserede område med over 800.000 soldater udstationeret. Forestil jer, at de alle sammen har et familiemedlem, der er et af de 100.000 mennesker, uskyldige mennesker, der er blevet dræbt af besættelsesmagten Indien. Prøv at forestille jer, at I er i familie med et af de kvinder, et af de 10.000 kvinder, der er blevet voldtaget, der føler, at de har mistet deres værdighed, deres frihed af den indiske besættelsesmagt. Prøv at forestille jer, at I er far, storebror eller onkel til en af de over 1100 unge mennesker, der bliver skudt med pellet guns, de unge børn, der bliver skudt med pellet guns og har mistet synet. Prøv at forestille jer, at det er hverdag for jer. Det er hverdagen for folket i Kashmir. Det er hverdagen
for børn, kvinder og mænd i Kashmir. Og der er en eneste magt, alene en eneste magt, der har ansvaret for det. Og det er besættelsesmagten Indien. Indien og Indien alene. Vi taler om en besættelsesmagt, som lige nu er den største importør af Israels våbenindustri. Hørte I, hvad jeg sagde? Indien er i dag den største importør af Israels våbenindustri. Den indiske regering står i spidsen for et hindu-national projekt, som ikke kun undertrykker Kashmirs befolkning, men som også undertrykker de kristne i Indien, som også undertrykker muslimer i Indien, som også undertrykker sikherne i Indien. Vi taler om en mand, tidligere taler kaldte ham datterlist. Nogen kaldte ham Buddha. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde ham. Jeg kan i hvert fald fortælle, at i Indien er der en mand, der står i spidsen, som over hele sin politiske karriere har stået for en nedslagtning af minoriteter. Vi taler om en mand, der står i spidsen for et fascistisk styre, som alene tilgodeser den hindu-befolkning i Indien. Vi taler om en mand, som står i spidsen for det moderne RSS. Og hvem er RSS? RSS er dem, som slog Mahatma Gandhi ihjel. RSS er dem, der slagtede muslimerne i Gujarat. RSS er dem, der i dag torturerer og massakrerer alle andre minoriteter i Indien. Det er RSS, og det er det, Narendra Modi står i spidsen for. Det er ikke nogen hemmelighed, at den sag, den vedrører alle os, der har pakistansk baggrund, eller dem, der er fra Kashmir. Men kære venner, tiden er kommet til, at vi alle sammen, på tværs af religion, på tværs af etnicitet, på tværs af vores forskelle, står sammen i kampen mod fascisme og i kampen for menneskerettigheder. Sig menneskerettigheder! Menneskerettigheder! Kære venner, uanset om det er Palæstina, uanset om det er Kashmir, uanset om det er Ukraine, uanset hvor i verden det er, så er det status quo. De samme få mennesker på internationale poster, de samme mennesker i magten, der sørger for, at menneskerettighederne bliver totalt lagt i knæ, at menneskerettighederne bliver overtrådt, hvad enten det er Kashmir eller Palæstina. Så kære venner, tiden er kommet til, at vi samler os alle sammen i en stor bevægelse og siger nej til status quo, og her i Danmark fortæller, at ligesom vi ønsker et boykot af Israel, ønsker vi et boykot af Indien. Ligesom vi ønsker, at man totalt boykotter Israel finansielt, økonomisk og politisk. På samme fod, på lige fod ønsker vi, at vi boykotter den danske regering, boykotter Indien politisk, økonomisk og kulturelt. Det er budskabet i dag. Og jeg vil sammen med Kashmir Society og sammen med alle jer andre forhåbentlig blive medskriver på et brev. Blive medunderskriver på et brev. Alle societies er samlet her i dag. Alle notables er samlet her i dag. Jeg håber, vi efter programmet i dag kan lave et brev, hvor vi alle sammen er medunderskriver til den danske regering, til vores udenrigsminister Lars Løkke Rasmussen, og sige, nok er nok. Danmark skal tage afstand fra Indiens menneskerettighedskrænkelser i Kashmir. Med de ord vil jeg slutte min tale, og så vil jeg bare gerne en gang klart og tydeligt sige, Narendra Modi, du styrer Indien som et fascistisk styre, og vi vil i Danmark ikke længere finde os i, at du og dine slyngler, dine medslyngler,
de på den måde nedslagter befolkningen i Kashmir. Kashmir zindabad. ये लीडर मांगे आजादी, ये पब्लिक मांगे आजादी, ये पब्लिक मांगे आजादी, सारे मुस्लिम मांगे आजादी, ये बूढ़े मांगे आजादी, ये बहनें मांगे आजादी, ये लीडर मांगे आजादी, सहाफत मांगे आजादी, सियासत मांगे आजादी, हम लेकर रहेंगे आजादी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम. Tusind tak til alle disse. Meningen var det, at der skulle holde til på dansk og urdu, men tiden den passer. Kashmirs statsminister har sagt, at vi tror på tid, og vi holder vores tid. Det vil sige, i Folketinget, så ting skal ændre lidt. Der kommer til næste gang, jeg fortæller jer hvorfra. Men der skal ske noget i verden, hvor der foregår mishandling med mennesker og menneskerettigheder, som jeg har sagt, det